På Grundfos gør hver enkelt medarbejder en forskel. Også dem, der er under uddannelse. Vi sætter en ære i at give dig udfordringer og den bedste uddannelse. Jeg hedder Thomas, og jeg er 26 år. Jeg har arbejdet for Grundfos i et års tid nu. I lærer som automatiktekniker. Det er primært et job, hvor man vedligeholder maskinerne på fabrikken og sørger for, at det hele det kører. Jeg har valgt Grundfos, fordi at jeg synes, at de har rigtig meget at byde på for den uddannelse, som jeg er på. Og de er også meget fokuseret på at lave en god uddannelse for automatikteknikere. Jeg forventer, at jeg kunne få lov til at blive taget seriøst og få lov til at arbejde selvstændigt og have mulighed for at udvikle mig. Jeg synes, at de har indfriet mine forventninger til uddannelsen rigtig godt indtil videre. Det sjoveste ved at være på Grundfos, det er, at man har så meget med andre unge mennesker at gøre. Man har kontakt med andre hver dag, og det er ikke alle virksomheder, der har mulighed for at give en det. De tre bedste ting, det er nok kollegaer, udfordringer og mulighederne. Hvis jeg skulle give noget videre til andre unge mennesker, som overvejer Grundfos, så er det, at mulighederne her er enorme. Og hvis det er, at man viser engagement, og man viser, at man gerne vil det her, så har man alle muligheder for at komme ud og opleve noget. Så som lærling er der en mulighed for at blive udstationeret. Som værkstedsmand kan man blive udstationeret til Serbien eller England. Og ellers som lærling, det kommer an på, hvilken gren man er som lærling, så kan man komme næsten verden over USA, Kina. Jeg har valgt min uddannelse og karriere her på Grundfos, fordi det er en stor virksomhed, og så en pige som mig i det fag som industritekniker, så er det et godt sted at komme hen, f.eks. Grundfos, en stor virksomhed, en stor arbejdsplads. Mine forventninger her på Grundfos, det var, at jeg fik nogle udfordringer, og det har jeg også fået. På Grundfos er der plads til dig og dine karriereønsker. Vi tilbyder mange uddannelser, og om du ønsker at arbejde i Danmark eller internationalt, så hjælper vi dig med at udleve dine drømme.